Homoseksuelle ender og sabelslugere, man tror det ikke, men det handler faktisk om forskning. Staten skylder en østjysk skrothandler 3 millioner kroner, nu er der formentlig penge på vej. Randers FC spillede i aften drømmefodbold mod Horsens. Og her er så TV2 Østjylland med de sene nyheder. God aften. Aarhus Universitet præsenterede her til aften vel nok årets skøreste videnskabsforedrag. Forskere fra hele verden præsenterede hver deres bizarre forskningsprojekt til stor morskab for publikum. Sildeprutter og sabelslugere. Det var 2 af de forskningsprojekter, som mere end 500 mennesker i aften kunne grine af. De er både til at le af og til at tænke noget over bagefter, ikke også? Men der er faktisk tale om dybt seriøse og internationalt anerkendte forskere. En af dem er lægen her. It takes a lot of practice. It takes about 3 to 7 years to learn, and up to another 5 years to master. Samtidig har Dan Meyer forsket i de medicinske bivirkninger ved sine enestående evner, og det har faktisk reddet liv. This is one chance where we can learn how to save sword swallowers' lives as well as helping medicine with learning about how to use sword swallowers for medical purposes. Fælles for forskerne ved aftenens foredrag er, at deres forskning er så bizarre, at de alle har modtaget den alternative Nobelpris for forskning, man kan grine af, men samtidig tænke over. Men jeg tænker, at man ikke ved, hvad det er, man kan få ud af forskning, mens man laver den. Det ved man først, når der er gået et stykke tid bagefter, så det synes jeg, man skal gøre. For eksempel har Magnus Wahlberg opdaget, at de lyde, som svenskerne under den kolde krig troede var russiske ubåde, faktisk bare var sildeprutter. Det har været meget praktisk, for det har haft en enormt stor påvirkning på svensk forsvarspolitik. For lige pludselig så vidste man, at man behøvede ikke tage ud og jagte ubåder, hver gang man hørte det her lyde. Men det med sildeprutterne, der er lidt vigtigt, at de ikke går i krig med hinanden mellem Rusland og Sverige på grund af nogle sild.